Det her er min disposition, hvor jeg til at starte med vil fortælle om de tre klassiske ideologier, så vil jeg fortælle om partiernes udvikling og om det er muligt at komme ind i Folketinget. Jeg vil til at starte med at fortælle om liberalismen, som er en ideologi, som man ikke kan tidfæste helt præcis, men opstod under oplysningstiden i det 16. til 17. århundrede. Det var netop de her oplysninger omkring verden, som f.eks. Christopher Columbus gjorde, der gjorde, at man kom i gang i en masse handel i verden. Det gjorde, at købmændene fik en højere placering i samfundet, og derfor blev købmændenes ideologi opfundet, altså det man kalder liberalismen. Købmændenes status overtog feudalsamfundets strukturer og de rettigheder, som de højtstående i samfundet havde. De så progressivt på tingene og ville gøre op imod det feudale samfund og i stedet gøre, som man var sin egen lykkesmed. Den måske vigtigste ting i den liberalistiske ideologi er menneskets frihed. Mennesket skal have frihed til at prioritere sine egne ønsker og behov. Individet er nemlig ifølge liberalismen stærkt selvstændigt og egoistisk. Det vigtigste punkt i velfærdstrekanten er klart markedet. Prisen skal sættes efter udbud og efterspørgsel, uden at staten er inde over. Det er hvad man kalder laissez-faire økonomi, hvor den usynlige hånd skal sørge for udbud og efterspørgsel, og derved også skal sørge for, hvordan goderne bliver fordelt i samfundet. Så vil jeg fortælle om konservatismen, som vil gøre op imod den her progressive tankegang, liberalismen kom med, og i stedet bevare feudalsamfundet, så de kiggede regressivt på tingene. Det er derfor ideologien for Gud, konge og fædreland. Edmund Burke blev set som idéfaderen til konservatismen. Han mente, at alle individ var født i en rolle, ligesom f.eks. adelen og kongen var. Individet bliver set som svagt og uselvstændigt, og det er derfor brug for autoriteter til at holde styr på samfundet. Samfundet skal være et hierarki med Gud som den øverste, der kan passe på det svage individ. Autoriteten, der skal holde styr på samfundet, er den stærke stat. Staten spiller ikke den største rolle, det gør civilsamfundet derimod. Samfundet er mere end et individ. Individet er en del af et større kollektiv, derfor skal individet ikke være egoistisk, men derimod hjælpe sin næste. Udviklingen i konservatismen er evolutionær og ikke revolutionær, fordi at tingene ikke skal ske så hurtigt. De går ind for fri markedsøkonomi, som de gør i liberalismen, dog er det staten, der skal sørge for markedet. Så vil jeg fortælle om socialismen, som opstod i 1800-tallet, fordi at goderne ikke blev fordelt godt nok ud til de hårdt arbejdende industriarbejdere. Det var et oprør mod den liberalistiske tankegang, og de gik ind for lighed og solidaritet. Idéfaderen Karl Marx kritiserede den såkaldte kapitalisme, fordi han ikke brød sig om den måde, de fordelte værdierne på. Han mente, at kapitalejerne tog en for stor del af pengene til sig selv, i stedet for at dele dem ligeligt ud. Han mente nemlig, at arbejderne skabte en større værdi, end de fik i udbetalt i løn. Det kaldte han merværdi. Man kan fx sige, at Jens han producerede et par bukser for 15 kroner, og kapitalejeren så sælger dem videre for 60 kroner. Det gør nemlig, at der kommer en kæmpe ulighed i samfundet. Markedet skal styres af staten, fordi et marked ikke er god til at tage hensyn til, hvordan goderne skal fordeles. Så staten spiller en rigtig stor rolle i socialismen. Nu vil jeg så kigge på partiernes udvikling. Og de første partier, der blev skabt i Danmark, var de såkaldte klassepartier, der sikrer stemmer fra en bestemt befolkningsklasse. Venstre blev fx støttet af bønderne. Men nu til dags er det ikke nok, så det er nu blevet lavet om til de såkaldte catch-it-all-partier, hvor det gælder om at fange alle vælgere. Man ser også Søren Pape i en af artiklerne brokke sig. Citat, han synes ikke, de ligger sådan som, vi hører simpelthen ikke til i det nederste felt til højre. Søren Pape erkender, at det kunne være fristende at prøve at få fat i de 8% ideologisk hjemløse vælgere, men man må være tro over for, hvad man mener, og ikke lade sig styre af meningsmålinger, understreger han. Det her fortæller han ligesom, at han ikke går ind for det her catch it all, men han holder sig til den ideologi, som de egentlig har. Hvilket der har været store debatter om i regeringen med hensyn til den nye VLAK-regering, hvor de beskylder Dansk Folkeparti for at være et borgerligt parti, selvom at ikke at være et borgerligt parti, selvom at Dansk Folkeparti påstår, at de er et borgerligt parti, fordi at de gerne vil have de her 8% sidste vælgere. Man kan se, at de 4 klassepartier er gået drastisk ned i medlemstal på den øverste statistik, hvorimod at SF, som kom til for 50 år siden i 1959, er steget. Og man kan så sige, at de partier, der kommer
de tager de gamle partiers medlemmer, og det er derfor, at medlemstallet det falder. Hvis vi kigger længere nede, kan vi se, at økonomien altid var den vigtigste politiske dagsorden fra 1971 til 1994, hvor at velfærden efterfølgende tog over, fordi den altid har været et stort bekymringsområde for vælgerne, som Erik Meyer også siger i en af artiklerne, samt indvandringen, der steg drastisk i år 2001 efter 9/11. Så vil jeg snakke om lidt, hvor stor chancen for et nyt parti det er. Og det er jo ikke umuligt at starte et nyt parti, men man skal jo skrive et vist antal underskrifter sammen, hvilket jo ikke er umuligt, hvilket vi jo har set med Alternativet. Man kan starte med at kigge på interesser, som interessefaktoren, hvor det ligesom gælder om at oprette en ideologi ud fra noget, der kan fange interessen hos vælgerne, som Alternativet gjorde, da de byggede en ideologi på klimaet, som jo er et kæmpe emne i nutidens Danmark. Så er der også opinionsfaktoren, som fortæller os, at det de skal sige, skal både være oprigtigt, men de skal også tale for folket. Altså her kan man jo tale om populisme. Så er der strategien, som går ud på, at de skal arbejde sammen i et parlament, så de skal holde sig gode venner med de andre partier, så de kan indgå en regering med andre partier, så de ligesom kan få et flertal i parlamentet. Til sidst er der personfaktoren, som fylder rigtig meget, hvilket går ud på, at de skal virke troværdige og holde på de løfter, de har givet. Nu kan man fx kigge på en af artiklerne, hvor man kan se, at Dansk Folkeparti har en kæmpe nedgang i deres stemmetal. Her, hvor man kan se, at de vælgerne siver væk fra dem, fordi at de har lavet nogle løftebrud. Peter Skaarup har også udtalt, at jeg tror det skyldes, at vi har været i medierne med en for os ikke særlig god sag. Det er klart, at det skaber utryghed blandt vælgerne, og hvem vil så vælge Dansk Folkeparti? En mand med navn Kasper Møller mener så i stedet af forklaringen på det kunne være, at der er kommet nye partier ind, som Nye Borgerlige, som også har en meget kritisk eller højorienteret værdipolitik, og derfor tager nogle af Dansk Folkepartis vælgere.